kvinde, der søger. En pige på kanten. Og en mand på flugt fra sine dæmoner. Tag med til Tirol og se, hvad skæbnen bringer. Hestenes hvisken. Smuk familiefilm med Hansi Hintzager. Kommer snart her på DK4. Filmen vises i samarbejde med Højt i Steintag, det nye Hansi Hintzager-album fra Sony Music.